Vi er nu på tur her fra TV Alt, og det er for at besøge en af kommunens virksomheder. En forholdsvis ny virksomhed, der er bosat her på Lygum Klostervej. Vi går ind og snakker med en af indehaverne, Malene Jacobsen. Malene, du har startet en forretning her i Åbenrå, ikke for så lang tid siden. Kan du fortælle seerne, hvad er det for en forretning, du har her? Vi har en møbelforretning, en kombination af møbler, lamper, brugskunst, tæpper. Så det er det, vi har. Det er jo en kæmpe forretning at komme til. Hvad hedder den? Jacobs Møbler? Er det den? Ja. Er det det navn? Ja, det er navnet. Er det en familievirksomhed, eller hvordan det er? Nej, det er mere min mand, der driver af virksomhed. Så det er det. Jeg tænker sådan på, at der har været noget i Tønder også i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er familie eller hvad, men er det ikke Jacobsen? Det er min mand, der har solgt sin del af virksomheden derude i oktober. Han er tredje generations møbelhandler, så det har ikke noget med den her at gøre? Absolut ikke. Okay. Vi er helt for os selv og står på egen ben. Hvor længe har I eksisteret her nu i dag, Malene? Vi startede 1. maj 2014, så det er jo et halvårs jubilæum lige nu, cirka. Og vi er blevet så fantastisk godt modtaget herovre i Åbenrå. Ja, i Aftenrater, ja. Hvordan er det? Altså, når vi kommer ud fra går herhen, så er det jo et kæmpe kompleks. Det er snart ikke til at overskue. Og det ligger her på det, der hedder Lygum Klostervej. Hvor mange kvadratmeter har I undtaget her? Ja, vi startede jo sådan sin uge, og så er vi nået op på 3300 kvadratmeter nu. Og det er vi rigtig, rigtig glade for. Fordi det gør, at vi kan vise et bredt sortiment til et bredt publikum. Og det er det, vi gerne vil opnå også. Så vi håber, når kunder kommer ind i butik, at de også får en oplevelse af, at det er et sortiment, som er bredt, og som de synes godt om. Så det er det, vi oplever, at de gør også af kunder, så det er dejligt. Nu har vi sådan lige gået her igen, og det er vel, man kan vel ikke undgå, at det er til alle smagsløg her, er det ikke det? Det håber vi. Man kan jo kun håbe og prøve, men i det, vi har en god slat erfaring med i bagagen, så var det det, vi følte var det rigtige at vise. Og med den modtagelse, vi har fået fra kunder, så kan vi kun nikke til, at det er det rigtige sortiment, vi har stående. De møbler, vi ser her, umiddelbart så vil jeg sige, at det er kun rasende dyre møbler, men det er det jo ikke, vel? Absolut ikke. Absolut ikke. Vi har møbler til det brede publikum. Alle kan købe møbler hos os, og alle føler, vi har muligheden for at søge ud, at det ikke kun er et stykke møbel i deres budget. Og det er det, jeg synes, det skal være. Det skal være rart at komme ved Jacobsen Møbler. Det er netop fordi, at ingen skal føle sig sat ved siden af. Det, vi ikke vil gå ned på nogle punkter, det er kvalitet. Og det tror jeg, alle kender og alle har forståelse for. Når du siger det, gå ned på kvalitet, hvad kan du fortælle seerne lidt mere uddybende? Hvad tænker du så på? Vi har kun møbler, som er produceret ordentligt. Vi har kun møbler, som er produceret med ordentlige råvarer. Jeg ønsker ikke, at vi har møbler, som falder fra hinanden, går op i limningen efter kort tid, fordi det er jo der kvaliteten, den er, giver sin forskel. Og det er jo ligesom, man går ned i Fakta og køber en liter mælk, om det er den dyre ende eller den billige ende, så holder det sig jo i kartonen, fordi det er ordentligt lavet, uanset hvordan. Og det er det, vi prøver på at give her også. Det er en god kvalitetsting. Nu siger du, I har erfaring med i bagagen. Din mand, han er ligesom født ind i det her. Hvor lang tid tilbage er det der? Stig, han er tredje generations møbelhandler. Ja. Hans farfar startede imperiet, hvis man må sige det. Og, er det det, der hedder Møbelhus 1 og 2? Det tror jeg, det hedder Brødrene Jacobsen.
nu. Nå, undskyld. Ja. Ja, men jeg tror, der er mange, der kender det der i Tønder. Ikke? Ja. Men det stammer derfra, og så er I flyttet ind her i Aabenraa. Hvad er det, der gør, at I synes, at nu skulle det lige være Aabenraa? Centralt? Aabenraa er skøn. Den er det er herreskønt her. Vi er vant til den flade marsk, og har jo været i det område altid. Og vi har altid kigget over til østkysten og været utrolig glade for det her område. Så vi var ikke i tvivl, da det var så vidt, at det var her, det skulle være. Og da jeg så lokalerne her, så var jeg simpelthen solgt. Så det var dejligt. Beliggenhed er jo dejlig herovre i den her del af det sønderjyske, fordi vi har motorvejen. Infrastrukturen, den er jo rigtig god herovre. Så det hænger jo også sammen med vores valg, selvfølgelig. Hvor mange er der ansat i sådan en virksomhed her i Aabenraa? Vi er 10. I er 10? Mm. Hvordan de møbler, I har, det er jo ikke kun stole og borde og så videre. Det er jo alt muligt mellem himmel og jord her. Altså, det er jo alt, hvad hjertet skal bære. Så det er et sted, hvor man virkelig kan have få lyst til at tage ind, når man skal give en gave. Er det ikke det? Jo, og ikke kun ved gaver. Det er også med indretninger. Vi har jo indrettet utrolig mange hjem, så det folk, de kommer til os med, det er også med rådgivning. Hvordan skal jeg forny mit hjem, min rum? Og det er jo det, vi er meget dygtige i, fordi at vi har den erfaring, vi har. Så vi spiller bredt. Vi kan selvfølgelig også rådgive rigtig godt i butikken omkring køb af diverse møbler og brugskunst. Men vi specialiserer os nok meget bredere, end hvad folk tror, vi gør. Ja, fordi jeg må da indrømme, at lige da jeg så den kom, forretningen her, så tænkte jeg mest på, vi snakkede om det, inden vi gik på her, også ægget og svanen og sådan noget, de der forholdsvis dyre stole. Ja. Men når man går rundt, så kan man altså også få nogen, der slet ikke er i den størrelseorden i pris. I har som sagt et meget, meget bredt sortiment, ikke? Det vi prøver på, det er at vise, at der er altså andre designer på markedet. Vores danske designer er unikke, og det er ikke kun de gamle designer, der er der. Det er bestemt også de unge. Og det kan vi mærke, at det er jo en stigende vækst inden for det område. De er gode til at markedsføre sig, de er gode til at vise deres produkter, de er gode til at følge med, og de er gode til at lave god kvalitet. Og det prøver vi ligesom at vise i butikken også. Er det primært designer? Altså undskyld, danske designer? Det er det primært. Ja, det er det. Jeg synes, når Danmark nu er så lille, og vi er jo glade for at være her, så kan vi lige så godt bruge det, hvad vi har. Vi har selvfølgelig også andre leverandører, der kommer fra Tyskland og fra Schweiz og fra andre dele af Europa. Men primært, der er det dansk. Hvad så med de mennesker, der kommer og sætter sine fødder her i din store, flotte, eller jeres store, flotte forretning? Det er ikke kun navn fra Aabenraa eller fra Danmark. Det er måske også fra udlandet, for eksempel Tyskland, der vi bor så tæt på. Ja, det er det. Er dansk design, er det populært i Tyskland, fornemmer du? Ja, det er meget populært i Tyskland, det er det. Jeg tror, vi rammer selvfølgelig ikke dem alle sammen, alle tyskerne. Det vil være meget svært. Men vi rammer det nordiske publikum meget godt. De er meget interesseret i især det her New Nordic. Så uddybe det lidt for seerne. New Nordic, det er jo en følelse, det er en begreb, så derfor er det svært at beskrive. For mig er New Nordic, det er ting, der er produceret i Norden. Det er meget synlige træ, det er rart at røre ved, det dufter. Det er sådan en følelse. Og det tror jeg, at tyskerne rigtig godt kan lide. Men ikke kun tyskerne, altså der er jo også nordmænd, der kommer, vi har franskmænd, der kommer. Og det må jo være en kombination af et dejligt område, et tilfælde, at de ser butikken, men at de så kommer ind til os og får en handel ud af det. Det er jo kun dejligt for alle parter her i området.
Igen, da vi kom ind, der er forskellige afdelinger. Vi kan jo se både deciderede møbelafdelinger, men så er der også en lampeafdeling, kunne hjælpe mig. Og der er også en sengeafdeling. Så det vil sige, jeg ved ikke, har jeg glemt nogle afdelinger her? Nej, brugskunstafdelingen har vi også. Ja, så, Og der så vi, det er til fornuftige penge, som alle har råd til, brugsafdelingen. Ja, det er det i hvert fald. Vi har sågar maling her. Vi har kalkmaling, som er brugt af rigtig mange. Det indeholder ingen parabener eller noget, så det har vi også at byde på. Vi har otiumsafdelingen, hvor vi har til den ældre generation. Så vi favner bredt. Vi har også til jægeren. Så. Og vi har nok ikke set det sidste endnu, måske. Det håber jeg da ikke. Vi er kun lige begyndt, jo. Malene, nu var du ind på tidligere det der med, for jer, der er det vigtigt, at det produkt, det er dels kvalitet, og jeg lige vil sige service, det er jo også vigtigt, siger mange forretningsfolk. Det er servicen, man skal leve af. Så det vil sige, at udover det der kvalitet og service, så indbefatter kvalitet også, som du lidt var inde på, at det, der er lavet af, møblerne er lavet af, det ikke er sådan noget tilfældigt noget. Kan man ikke sige det sådan meget bredt? Det kan man nemlig rigtig godt. For os er det lidt en selvfølge, at det hænger sammen hele vejen rundt. Når man kommer ind hos os, så er vi meget ops på servicen. Det synes vi alle fortjener. Alle er lige mænd hos os. Det er den måde, vi lever vores liv på, Stig og jeg. Og det prøver vi at give videre til vores personale, og det synes jeg, de får en UG i, fordi de er dygtige service-minded personale, vi har her. Og det gør jo så igen, at vi kan høre, at lokalbefolkningen, det synes de godt om, at alle er velkomne her. Og kommer igen og igen, så det, ja. Ja, man ser jo ofte det der, at hvis man har været et sted, hvor der var en dårlig service, så siger man, der sætter man sig ikke sin ben igen, fordi man har en dårlig oplevelse af det. Så det der at få en positiv oplevelse, det mener du, det er meget, meget vigtigt? Det føler jeg i hvert fald. Jeg gør kun det, hvor jeg selv gerne vil modtage, når jeg kommer andre steder hen. Jeg siger altid pænt velkommen til alle, der kommer ind i butikken. Og er folk tørstige her, jamen, så har vi altid kaffe, te og vand til dem. Og der er endda også hjemmebag her. Næsten hver anden dag kommer der hjemmebagte småkager her til dem. Så jeg håber da, at vi kan give dem noget hjertevarme, fordi det er det eneste, vi ønsker. For lige at vende tilbage til de møbler igen, det jeg kan ikke lade være. Altså sådan en, som lige står bag os der til højre for dig, det er jo en, der i læder måske kommer op på en, ja, hvad koster den, op mod 80.000 eller sådan noget for en stol. Og så kan man få nogen, der måske er i stof, der ikke er så dyr. Så kan man få nogle helt andre stole også, som hvor langt kan man gå ned, kan man sige, sådan cirka rundt regnet? Jeg tror, vi har stole til en tusse. Ja. Så du kan godt se, hvis du siger 80.000, og jeg siger en tusse, så rammer vi det brede publikum, fordi vi kan servicere alt ind imellem. Alle er velkomne her, og alle med et smil på, kan jeg se. Så det kan vi kun sige, at vi har oplevet det samme, da vi har været her. Tak fordi, at du vil snakke med os, og held og lykke med forretningen fremover. Tusind tak, fordi I kom, Jan. Det er jeg glad for.